Så skal vi lige høre lidt omkring, hvordan et rundgangssystem ser ud. Der skal vi nemlig have lidt gang i stregspilleren. Rundgang, det er godt at bruge, når man har en forsvarsopdækning, der hedder 5-1. Det vil sige, de har en mand her, der dækker en lille smule fremme. Hvis vi siger, at vi kører rundgang venstre, så spiller midtermanden her bolden ud mod bakken. Bakken spiller bolden ud mod fløjen. Bolden går tilbage igen til bakken og tilbage ind til stregen. I det øjeblik, at den aflevering her, den foregår, så begynder stregen stille og roligt at komme rundt om her. Der bliver lagt et lille pres på ham her. Herfra, så kommer rundgangen rundt om, altså stregspilleren rundt om, får bolden, løber lidt ned her. Så vi laver et lille pres her, så vi får dem her aktiveret en lille smule. Så spiller vi bolden ud til bakken. Stregspilleren løber ind på plads igen. Og dermed, så samtidig nu her, så går bakken herover, højre bakken her, han går på her, og vil ind og forsøge at skyde. Hvis ham her, han ikke kommer ud og dækker op, så skyder vi på mål. Hvis han kommer ud og dækker op, så trækker bakken længere, eller stregspilleren, så trækker han længere ud herude under bakken, væk fra ham her, så han kan få bolden her og komme ind og skyde på mål. Hvis fløjspilleren går ind og dækker op her, så kan vi spille bolden ud til fløjen, som kan komme og gå på herude. Det her, det er det, der hedder